Nu skal I møde Tommy Petersen. Han er De Radikales gruppeformand i Københavns Borgerrepræsentation og tidligere medlem af Ateistisk Selskab. Og så er Tommy i den grad på frontlinjen, når det kommer til de politiske debatter om gravpladser og civilregistrering og homoseksuelles rettigheder. Og det er han kommet for at tale med mig om og alle jer. Så giv en hånd til Tommy Petersen. Tommy, lad os lige tage det første oplagte spørgsmål. Tidligere medlem af Ateistisk Selskab. Hvorfor nu det? Jamen, jeg har måske hørt nogle sager om et bryllup på Rådhuset, og nogen, der har fået lavet noget for et murerfirma og sådan noget. Alt det småkorruption, du har gang i, så du kan have foreningen. Det er noget med, faktisk da det var, at du valgte ind, så meldte jeg mig ud af alt, hvad jeg overhovedet var medlem af. Fordi så tænkte jeg, så kunne jeg bedre sådan mere objektivt, uden at få kritik, kæmpe for de dagsordner. Så det var faktisk sådan, bare for at det ikke skulle hedde sig, at jeg kæmpede sådan specifikt på LGBT Danmark, eller IBIS, eller Ateistisk Selskabs vegne osv. Så, alright. Ja. Er der noget, vi ellers skal vide om, før vi starter spørgsmålene? Nej, jeg vil bare gerne sige tak, fordi jeg må komme i dag, og tak, fordi jeg må være appetizer til den rigtig saftige bøf, der kommer senere. Det er jeg glad for. Jeg håber ikke, I får utålmodige. Ah, men det skal nok gå. Altså, fordi jeg kom sådan til at tænke på, da jeg sad og forberedte mig til det her. Er du den første udtalte og aktivistiske ateist i dansk politik? Tja, det ved jeg ikke. Altså, jeg vil i hvert fald sige, at jeg blev noget overrasket dengang, jeg som kun kandidat til kommunalvalget i København foreslog Vesterbrobladet, om ikke de ville skrive noget om, at det mærkelige i, at man kunne leve hele sit liv som ateist og ikke troende, og så skulle man så lige, da man døde, sådan, proppes ned i en kirkegård i indviet jord. Bum på forsiden, og Politikken slog det stort op, og leder og alt muligt, og i radioavisen, og det var meget voldsomt egentlig, som helt ny, hvor meget at medierne egentlig tog det op, og det satte en dagsorden. Så jeg tror måske, at det måske ikke har været debatteret så meget før i hvert fald. Måske har det mest været debatteret i forhold til, ja selvfølgelig, den allestedsværende islam- og muslimdebat, men ellers også kun, når der har været sådan nogle større værdidebatter omkring homoadoption og sådan nogle ting, ikke? Så det ved jeg ikke. Der var i hvert fald en appetit på at snakke om det. Ja, men så lad os starte med de her gravpladser, fordi det var jo sådan din første større mærkesag. Hvordan gik det? Hvad er status i dag, og hvad mangler vi for at tage alle tre på en måde? Okay, vi lykkedes jo ret hurtigt, netop fordi, at det fik så meget medvind i medierne, at der var så mange, der begyndte at snakke om det. Så først så var politikerne selvfølgelig super afvisende, men så tog det jo fart, og alle skrev om det og snakkede om det, og så lykkedes det jo så SF's Eiffel Baykal, som var teknik- og miljøborgmester dengang, alligevel at finde en løsning. Så vi jo har jo faktisk nogle gravpladser for ikke-troende, både på Bispebjerg Kirkegård og på Vesterkirkegård i København i dag. Så den er jo ligesom i hus, ikke? Og så nogle af de dagsordner, der så har været, hvad kan man sige, som jeg i hvert fald har bragt op i de her år, jeg har siddet inde, det har jo primært handlet om civilregistreringen, som er den helt store sag, set fra et kommunalt synspunkt. Altså netop det, at vi jo som kommune forsøger at være så neutrale, objektive og rummende, eller rummelige som muligt. Og så har vi faktisk en offentlig administrativ praksis, som alle borgere på et eller andet tidspunkt skal i forbindelse med, som håndterer sig folkekirken. Frem for at borgerservice, til trods for at alt andet nærmest håndterer sig af vores borgerservice. Så det er ligesom, man kan sige, det er en af de store sådan, tydelige tegn på, at stat og kirke stadig er så tæt sammenvævet. Og en af de ting, som jeg så har prøvet at få ændret, og rent faktisk har fået flertal i borgerorganisationen for at spørge ministeren om. Ja, fordi jeg skulle så til at spørge, hvad er det, der holder den ellers i vores øjne ret åbenlyse løsning tilbage? Jamen, det var jo desværre min eget partis kære grand old lady Marianne Jelved, som var kirkeminister på det tidspunkt. Og radikale favner jo over rigtig mange sekulært indstillet, men også rigtig mange troende, folkekirkepræster osv.
Så der er den her splittelse i mit parti, ikke? Og på det tidspunkt, der var det jo altså en for den mere troende del, som havde kirkeministerposten, og hun var altså ikke interesseret i at kigge på og lægge civilregistrering over i borgerservice. Og man kan sige, det udover den tydelige skuffelse selvfølgelig, så var det også bare, altså der er ikke nogen gode argumenter for at beholde det folk i kirken. Det er der simpelthen ikke. Jamen så hjælp mig lige, fordi senest, da vi så drøftede det med Bertel Haarder, så kom det frem, at det var billigst at have i folkekirken, hvilket stadig er et argument, der lidt undrer mig. Er du nede i de tal, som Bertel han åbenbart har fundet? Jamen altså, Bertel har jo ikke andre tal end et slag på tasken om, at det vil koste, tror jeg, 100 millioner eller sådan noget, at lægge det over i borgerservice, hvilket jo er, altså, det passer ikke. Det passer simpelthen ganske enkelt ikke. Fordi vi kan jo se, at de 7 sønderjyske kommuner, de har jo fået adgang til systemet nærmest omkostningsfrit. Det er småpenge, de betaler, og det er til gengæld meget, de sparer staten ved at håndtere det. Altså dernede, der har Jane Ussing, som er borgerservicecenterchef, hun har sendt mig nogle tal, som viser, hvor billigt de gør det per civilregistrering. Det kan vi jo desværre ikke se i folkekirken, fordi at de er jo ikke underlagt, Rigsrevisionen, så derfor kan vi jo ikke få det fuldstændig fyldestgørende, detaljeret regnskab fra folkekirken, så vi kan ikke se, hvad de rent faktisk bruger. Der kan vi kun få Bertels slag på tasken. Der kan vi få Bertels slag på tasken. Men det er også han kender jo stoffet. Så vil jeg bare bringe et argument mere på banen, fordi da jeg var til møde med kirkeminister Mette Bock tilbage i juni, spurgte han også til det her med civilregistrering, og hun mente ikke, at der var grund til at gøre mere nu, fordi den foregår så meget elektronisk, og folk ikke skal ned på kontorerne og bliver registreret. Jeg har undladt at kommentere selv. Hvor står du i forhold til det her argument? Nå, men jeg vil sige, altså, det er da klart gjort sagen bedre. Det er blevet digitalt. Det er da helt klart. Det synes jeg, der er bestemt, det har. Der er jo stadig situationer. Altså, for det første, så er 7% af befolkningen jo ikke digitale. Derudover, så er det jo også, hvis du har en fejl på din dåbsattest, eller har en navneændring eller noget, så skal du jo faktisk hen til kirken og have det ændret. Det må borgerservice have konteret for dig. Så der er jo situationer, hvor du bliver nødt til det, ikke? Og derudover, så er der jo så det principielle. Altså det helt principielle i, at vi skal jo ikke have en religiøs interesseorganisation, som på den måde håndterer vitale kerneopgaver for det offentlige. Yes. Så vil jeg gerne tale lidt om homorettighederne. Som jo er også en af dine mærkesager, du nævnte selv, LGBT-communityet. Ja, der er nogle flere bogstaver, jeg har lidt opgivet at prøve at følge med. Jeg siger LGBT plus nu. Og tak. Nogle gange så har vi også i artistisk selskab folk, der er sådan lidt, hey, hvad med os antiteister, eller antiteister, og hvad med satanisterne? Sådan, vi kan ikke tage alle sammen. Så går der LGBT i den. Vi må bare knytter sammen ved, at vi tænker anderledes som religion, og I kan knytte jer sammen med, at I knalder anderledes. Det må være det, ikke? Det er den nemmeste måde. Men der er jo så politiske spørgsmål, og hvad er de største lige nu, når det kommer til homorettigheder og politik? Jeg vil sige, at juridisk set og på ligestillingsområdet, Der er ikke så meget mere tilbage. Altså Danmark er et foregangsland på rigtig mange måder. Og senest har Danmark jo som det første land i verden fjernet transpersoner fra sygdomslisten. Så vi bliver ligesom ved med at være foregangsland. Men der hvor den rigtig halter efter, det er jo, at alle vores levevilkårsundersøgelser viser, at LGBT+-personer stadig mistrives i stor stil i samfundet. Ikke? Vi kan jo se desværre, at der er ikke meget, der har ændret sig for vores unge i folkeskolerne. De har stadig 4 gange så stor sandsynlighed for at lave selvmordsforsøg, og mange flere selvmordstanker, og depressioner, og angst, og isolering osv. Og så senere i livet giver det sig jo til udtryk i psykiske udfordringer og ensomhed. Så du siger, at det her er lige nu mere end kulturelt? Ja, og det er jo, kan man sige, hvad det hedder, det er jo noget, som der også langsomt ændrer sig. Altså rettigheder plejer som regel også at have en effekt der. Men jeg synes nu alligevel, det går meget langsomt. Det er jo også derfor, at jeg sætter det meget op
imod den her snak om, hvordan folk trives, og hvordan minoriteter kan rummes i samfundet osv., mod de kræfter, som der modarbejder den rummelighed, og modarbejder, at man trives. Og jeg skal da være ærlig at tage livet af posen, at vi har et stort problem, særligt i de skoler, hvor der er mange med anden etnisk baggrund, og hvor der er noget mere religiøst præget social kontrol eleverne imellem. Det har vi. Om end det ikke er dokumenteret i andre undersøgelser end hvad Sex og Samfund, eller LGBT Danmark, eller Sabara, som er en forening for nydanske LGBT plus personer, har erfaret og indsamlet. Ja, fordi sidst vi sad her på scenen, der havde vi Lars Aslan Rasmussen forbi, hvor vi talte lidt om det her med, at Pride'en endnu en gang ikke igennem Nørrebro. Jamen, hele den der snak er simpelthen så latterlig. Fordi for det første er der jo en bestyrelse i Pride'en, som selv kan tage de beslutninger. Det er altså ikke noget, som andre foreninger eller politikere skal træffe på deres vegne. Og derudover, nu har vi været igennem den snak 4-5 år i streg eller sådan noget, og Berlingske synes stadig, den er sexet at skrive om. Og Radio 24/7 selvfølgelig også. Der ligger altså ikke nogen skræk for at få en tomat i hovedet af en muslim på Nørrebro, til grund for, at man ikke går gennem Nørrebro mere. Det gør det altså ikke. Så måske vi bare skulle lægge den i graven en gang. Så du siger, det er rent praktisk årsager, at og foreningen bestemmer selv? Nej, det er også pengeårsager. Frederiksberg giver et stort bidrag til Pride'en årligt, for netop at den starter ved Frederiksberg Rådhus og går den vej. Alright. Så vil jeg åbne for spørgsmål fra salen. Der er nogen, der har lyst til at byde ind her med nogle af de emner, vi har været igennem. Ja, hernede. Jeg vil bare høre, nu sagde du, at juridisk set, så var der meget lige rettigheder med homoseksuelle og heteroseksuelle. Så kom jeg til at tænke på, jeg ved ikke, er der også lige rettigheder med hensyn til adoption, hvis du er et homoseksuelt par i forhold til et heteroseksuelt par? Ja, i dansk lovgivning er der Jeg gentager lige spørgsmålet for lydens skyld. Altså det spørgsmål om adoption og rettigheder for homoseksuelle og heteroseksuelle par. Ja, altså i dansk lovgivning er der, men udfordringen er, at der er en masse nordlande, der ikke gider adoptere til homoseksuelle. Ja. Du fik mig lidt på det der med nordlande. Det havde jeg ikke regnet med at høre fra en politiker. Andre spørgsmål? Er det virkelig så? Men så kan vi jo... Teknisk, så... Nå, der er ikke mere. Der er mere end noget. I virkelig tænker, at nu snakker vi om, at det ikke var så udbredt og i tale til racisme, når man er folkevalgt. Føler du, at det har et stort præg på den daglige gang? Om jeg der bliver spurgt, om jeg føler, at det præger mig på en eller anden måde at være åben ateist. Jeg vil sige, at i starten, der tror jeg, at mange synes, det var sådan, nå fedt, at du sådan, tager de her ting op og sådan sætter til debatter. Det er også rigtigt, okay, det havde vi ikke tænkt over. Sådan, der er mange af de her ting, når det kommer til folkekirke og dens dominans egentlig, ikke, som folk ikke lige har tænkt over, fordi at, det ved jeg ikke, det gør vi jo bare ikke så meget som danskere. Det er jo en tradition, og sådan har vi altid gjort. Men jeg vil sige, efter at den gode Anders her er kommet til, og at disse selskab er kommet endnu mere sådan, på dagsordenen, og har sat nogle flere dagsordener og sådan noget, så er det blevet mere politiseret. Det kan jeg tydeligt mærke. Altså, det er blevet mere sådan, det kan man også se, hvordan at hver gang der bliver skrevet debatindlæg imod mig, eller en kommentar på Facebook nærmest imod noget af det, jeg snakker om på den her dagsorden, så er jeg altid en aggressiv artist. Altså, det er lige meget, hvad jeg siger, så er jeg en aggressiv artist. Det beklager altså, meget, at jeg er åbenbart udsat. Nej, men seriøst, altså det, man kan godt, jeg kan godt mærke, at vi efterhånden har fået sat det her så meget på dagsordenen, eller en masse af de her ting. Det er jo alt lige fra gravpladser til civilregistrering, til social kontrol, til hvad det hedder, hate crimes, til ceremonirum, til kristendomsundervisning i folkeskolen, til de religiøse friskoler. Det er jo alle de her debatter, der kører rigtig meget. Så det er som om, at så der er helt klart nogle, ikke kun religiøse, men også kulturreligiøse, som begynder at føle, at de skal forsvare sig selv rigtig meget. Ikke? Og må jeg have lov til at sige, på nogle punkter, som er svære at forsvare. Altså, fordi det bedste argument, som man falder tilbage på, er jo, det tror jeg. Og det er jo svært i et oplyst, videnskabeligt funderet samfund, sekulært, om du vil, som det danske. Ikke? Og der kan jeg godt mærke, at debatten er blevet lidt mere barsk. Det kan jeg helt sikkert gøre. Alright. Hanna? Jeg skal til regionsvalg, ikke religion, men regionsvalg inden så længe. Og der har jeg tænkt mig at stemme på nogen.
Jeg vil gerne vide, om vedkommende ligesom hælder mest til ateistisk side, eller mest til en troende side. Hvordan finder jeg ud af det? Hvordan finder man ud af, om ens, og det er jo specifikt regionsrådskandidat, er ateist eller religiøs? Det er bare kommunalt. Ja. Altså, jeg synes jo, at Intakt Danmark gjorde noget rigtig smart til et af folketingsvalgene, ikke? Hvor de virkelig sådan afkrævede alle folketingskandidaterne et svar på, hvor de stod i forhold til religiøs omskæring af børn. Ikke? Og jeg synes da også, at artistisk selskab skal overveje at sende sådan et spørgeskema ud til kandidaterne. For at, altså, og det er jo ikke bare, du ved, er du religiøs eller ikke religiøs, men måske være holdning på nogle af de her livssynsspørgsmål. Det ville jeg synes var oplagt. Så læser du bare arbejde på det. Du har halvanden måned nu. Ej, jeg kunne bare have sagt tak til Tommy, men nu skal det her. Skal vi lige høre fra Lena fra Intakt? Selskab om at gøre det igen. Intakt Danmark vil gerne hjælpe dig. Yeah. Yeah. Jeg kan faktisk sige, at du sidder ved siden af bestyrelsesmedlem David Ram, som faktisk er chef for vores lobbyindsats, så det kan I tørre af hernede. Og David, du har et spørgsmål. Ja. Det er jo fint nok, nu har I lavet nogle pladser, hvor man kan blive begravet herovre, som ikke er inde i et jord. Men hvad har I gjort i forhold til at få et sted at gøre det fra? Altså i Fredericia, hvor jeg kommer fra, der har vi sådan en lille sygehuskapel, der er cirka halv størrelse af det her rum. Og det er ikke særlig hyggeligt, og der er ikke plads til ret mange, og sådan, hvad er min tur i den her ting? Okay, det er spørgsmålet altså om ceremonirum til at holde de her ceremonier, fordi en ting er, at man kan proppe folk noget uindviet jord, men hvor kan man have selve ceremonien henne? Jamen altså, og det er et rigtig godt spørgsmål, særligt i sådan også i en by som København, hvor for eksempel, jeg tror det kun er lige nogle af 40%, hvis ikke er 40%, som lader deres børn døbe nu. Det vil sige, at vi kender rigtig mange, som holder navngivningsfest på en random café eller hjemme i deres stue eller sådan noget, hvilket også kan være fint nok, men lad os nu være ærlige, altså mennesker har jo altid nærmest haft behov for at markere de her store livsbegivenheder. Og det ser vi også, at der er mange, der efterspørger det. Folk leder med lys og lygte efter et lækkert sted at holde bryllup. Lad os ikke snakke mere om det. Eller begravelse eller sådan noget. Og hvad det hedder. Og derfor har jeg har samarbejdet meget med Humanistisk Samfund for eksempel om at prøve at finde en god location til det. Vi startede jo i sin tid med et meget nice og meget lækkert projekt designet af Svendborg Architects til omkring 100 millioner. Det blev selvfølgelig slet ikke til noget. Så derfor så har vi sådan prøvet at scoute det fra nogle andre steder i København. Hvor vi er endt på et kolumbarie på Bispebjerg Kirkegård, der ligger lige op af det, der hedder Dansekapellet, hvor vi har sådan et stort, flot kapel. Jeg tør godt udstille min uvidenhed, et kolumbarie. Ja, jeg tror, altså det er sådan en trævænget, eller længet, sådan en trælænget, det ligner et eller andet sådan lysthus, eller sådan noget nærmest. Det er lige vores øje. Hvor der i dag, i den hele den ene længe, der er sådan en urneopbevaring. Men anyways, det er rigtig fint og smukt og sådan neat og cute. Og det kunne godt lave noget på det. Og Svendborg Arkitekt har faktisk tegnet sådan en stor, flot glasboble, man kunne sætte på bygningen. Sådan en stor en, hvor at man kunne. Men det er i kommunalt, vil jeg sige? Altså, man kan lave det sådan. Nej, men altså, problemet er, at de har prøvet nogle år at prøve at rejse penge selv. Dem, der hedder Projekt Simonirum, som samarbejder meget tæt med Humanistisk Samfund og jeg også. Og det er lidt tricky, så derfor så har jeg forsøgt i nogle budgetforhandlinger at få afsat bare en lille smule penge til at renovere, sådan så også, du ved, at nogle fonder står måske vil smide nogle flere penge i, men det er altså ikke lykkedes endnu. Igen, det er, jeg vil sige, det politiske klima er altså, det er ret svært at operere i, fordi at igen kommer det tilbage til det her med, at det er som om vi danskere, vi sådan, jamen, det virker jo meget godt, hvorfor skal du lave så meget ballade over det? Hvorfor skal vi bruge en masse penge på at ændre noget, der ikke virker fint? Kan de ikke bare gøre det i en kirke? Altså, der er så mange, der ikke tror på det, men som bruger det alligevel, ikke? Der har jeg det virkelig så. Jeg har været til for mange ritualer nu efterhånden i kirker, hvor så kommer man ind og finder ud af, at dem, der har fået døbt deres børn eller blevet gift eller lignende, de er hamrende ligeglade med selve ceremonien. De synes bare, det er kaldet og fedt. Ja, jeg kan ikke lade være med at tænke, det er utrolig flabet over for præsten. Og kirkesangerne og dig, de her mennesker, der er kommet for at sætte noget op for dig, og så er du bare hamrende ligeglad ved, hvad det er, han egentlig har skrevet, og hvad det er, de egentlig synger.
bare fordi du vil have et pænt lokale. Det virker ikke fair. Men altså, de er bare glade, der kommer nogen ind i nogen sådan. Er du her for jazzen? Det er fint. De er en aggressiv artist. Det er spørgsmål derudfra. Ja, I har snakket om grunden rent juridisk set, at kampen om ligestilling mere eller mindre er den nu. Men at vi stadig ser ligestillingen nede på især skolerne. Hvad kan vi gøre som samfund for at sikre fremtiden inden for det her? Eller er der noget, der kommer til at ske af sig selv? Det var i forhold til det med LGBT plus personers trivsel. Hvad vi kunne gøre i fremtiden for at ændre det, ikke? Vi er i gang med for første gang nogensinde ligesom at lave en koordineret LGBT plus indsats fra kommunens side, fordi indtil videre så har det været sådan meget små projekter og løsrevet. Og der kræver altså helt klart nogle mål og noget styring og nogle penge til det her. Men det er klart, at altså, det er jo noget med at knække kæden. Altså det er jo noget med, at jeg har snakket med professionshøjskolerne, med pædagoguddannelsen og læreruddannelsen, hvor de nærmest ingenting får i forhold til at blive sådan sensitiviseret og arbejde med køn og LGBT problemstillinger i vuggestuer og børnehaver og folkeskoler. Og så er der også en udbredt berøringsangst over for borgere med anden etnisk baggrund og sådan en eller anden form for og velmenende forståelse af, at de kommer også fra noget andet, og der skal måske være lidt mere plads til, at der bliver sagt nogle grimme ting. Og sådan. Der skal sættes ind tidligt. Altså vores professionelle, som virkelig gerne vil, skal klædes bedre på til at gøre noget i skolen. Særligt i skolerne, ikke? Hvor det er, at man finder ud af, at man er det, og ligesom skal blive komfortabel med at springe ud osv. Men så også virkelig insistere på et miljø i vores skoler, hvor man simpelthen ikke tolererer, at der bliver drillet og mobbet og bliver sådan, udøvet noget social kontrol ud fra nogle principper og fordomme. Right. Sidste spørgsmål hernede. Ja. Det er i forhold til folkeskolen. Jeg kan gerne indrømme, at det er mere end 3 år siden, jeg gik ud af folkeskolen. Jeg er lidt ude af kontaktet for forhold til religionsundervisning i folkeskolen. Hvordan er det, og hvordan... Jeg ser jo gerne, at der kommer lidt mere epistemologisk fokus på det, i stedet for en prædiken. Hvordan ser det ud, og hvordan kunne det blive bedre? Ja, der bliver spurgt, hvordan at kristendomsundervisning, eller vi vil ønske, det hedder religionsundervisning, den bliver foretaget i folkeskolen. Jamen, der er ikke rigtig ændret meget. Jeg tror stadig, det er omkring de 300 timer, som er mere end, hvad er det, biologi og naturvidenskab og samfundsfag er muligt til sammen, ikke? Biologi, fysik. Og samfundsfag. Til sammen, ikke? Ja. Hvad det hedder, og jo primært, altså det er jo kun kristendom i indskolingen, så vidt jeg ved, det er først i udskolingen, at du begynder sådan rigtig at lære om andre religioner. Og det er jo, lad os nu være ærlige, det er jo fuldstændig håbløst, ikke? Altså, og det er jo derfor, når man starter allerede i 0. og 1. med at lære en god lille tegneserie om, hvordan Jesus blev til osv., så er det jo, så handler det jo ikke kun om at lære om religionerne, det handler jo om at blive introduceret ind til kristendommen og den kristne tro og så videre. Men kan I gøre noget som helst fra kommunal regi? Vi kan ikke gøre noget fra kommunal regi, det kan vi ikke, men det er Christiansborg, og det er folkeskoleloven. Der har så lige et sidespørgsmål, altså fordi nu hører jeg også om, at der er relativt mange kommuner efterhånden, der har taget muligheden for at rykke konfirmationsforberedelsen tilbage i skoletiden til sig. Ved du noget om, hvad Københavns Kommune har gjort her? Altså, vi lader generelt sådan noget være rigtig meget op til skolerne selv. Jeg er ret sikker på, at det varierer rigtig meget fra den enkelte skole. Og et eller andet sted, så har jeg det også sådan, at det skal også være op til den enkelte skole. Altså, indtil at Christiansborg har lavet nogle andre regler. Det synes jeg. Yes. Så lukker vi der. Jeg beklager dig måske flere spørgsmål, men Tommy, bliver du hængende lidt? Du er i hvert fald ikke færdig med en øl, så kan I bare hænge. Jeg skal også se hovedretten. Godt. Jamen, og hovedretten er jo altså den her debat om islam og integration kræver det forbud med Ahmad Mahmoud og Rasmus Brøgger her efter en pause på cirka et kvarters tid, så I kan nå at tanke op i baren, og så give en stor hånd til Tommy Petersen.